Hey YouTube, i denne video vil jeg gerne vise dem lidt om vores hjemmeside. Og vi skal nok sende en link til under beskrivelsen og alt det der. Og vores kanal hedder The Game Server. Okay, det I går ind på og skriver, I skriver freegames.dkk.tk. I vores hjemmeside vi har lige fået 1000 andre ind på vores hjemmeside, der synes godt om det når Facebook. Vi skal bare lige komme ind, så kan I se det. I skal bare lige vente lidt. Svarer ikke, helt ærligt. Sådan der. Så YouTube. Her i hjemmesiden kan I se alt det her, selvfølgelig. Her kan I skrive til ham, der ejer hjemmesiden. Det er jo mig og en, der har sagt her. Vi har lavet hjemmesiden sammen. Og alle dem, der synes godt om min over Facebook, det er så mange, der 151,601 personer synes godt om dette. Og det der synes godt om det her hjemmeside. Og så alle dem, der på hjemmesiden, kan man se her, og så kan man chatte sammen. Man kan skrive for eksempel, hej. Man kan skrive hej. Og så står der sådan et cake, og det er mit navn. Og så går vi ind, og så er jeg ind på games. Og det selvfølgelig har vi skrevet alt på engelsk, fordi dansk det er ikke sådan specielt fedt, synes jeg, og sakre. Men herinde har vi spil, som er Sakre er på de fleste spil, kan jeg sige, og han er sindssygt god til det. Det skal vi give ham tak for. Det er ligesom i Y8 og sådan noget, men i vores hjemmeside, der kommer det ind på vores egen side, i stedet for alt det der. Altså så selvfølgelig skal vi også have sådan, at man kan købe server og alt muligt fedt noget, og det er ikke, i hvert fald ikke snyd. Og det er mig, fordi jeg gør det på den dårlige måde, selvfølgelig. Og her er alle spil. Vi har ikke fået mange spil ind, men vi skal nok få flere ind. Hvis I vil være med til at lave nogle fede videoer sammen, og vil ikke kigge på lidt på websiden sammen, som meget sagt her, eller skrive en fed kommentar til os, eller være med til at give nogle gode idéer til at finde på spil ind på vores hjemmeside, så må I meget gerne det. Og tak fordi I så med. Håber vi ses næste gang i The Game Server. Don't figure.